velkommen til de gode nyheder. Jeg hedder Andrea, og jeg er jeres vært i dag. Og den her, der hænger min side. Jamen, det er da meget spændende. Det betyder måske ikke så meget med det med titlen. Men mit arbejde bliver en lille smule ændret. Men som jeg sagde til alle sammen, så vil der ikke være nogen forskel. Jeg vil stadigvæk sige hej til jer, og I skal sige hej til mig. Det er nemlig smadret hyggeligt. Er der noget anderledes end før? Ja, der er noget anderledes, fordi det er anderledes, at jeg får nogle flere ledere. Der kommer flere ledere ind på skolen. Så det er specielt det, der bliver anderledes. Og så kommer der nogle flere specialklasser, nogle andre specialklasser ind på skolen, end vi har haft før. Ja. Men synes du, det er godt eller dårligt, at der kommer nogle nye klasser? Det synes jeg er godt. Okay. Hvad betyder distriktsskoler? Distriktsskoleleder, det betyder, at Ballerup Kommune er inddelt i 5 distrikter. Der er et distrikt i Måløv, og den hedder Måløv Højskolen. Og der er et distrikt i midten af byen, og det hedder Baltopskolen. Og så er der et distrikt i Skovlund, det hedder Skovlundsskolen. Og det vil sige, der er 4 distrikter, og det 5. distrikt, det hedder Hedemagneparken. Skal så også arbejde mere, er der mere at arbejde med? Nej, det tror jeg ikke, der er, men det bliver lidt anderledes. Ja, tak. Og velkommen til vejrudsigten. I den kommende uge bliver det godt vejr, ca. 16-21 grader. I Københavnsområdet bliver det ca. 16 grader, og op ved Aarhus er det eneste sted, hvor der er en lille smule skyer. Nede på Bornholm bliver det også ca. 16 grader. Der er ikke så meget vind, og himlen er stort set skyfri, så det bliver dejligt varmt vejr. Det var vejrudsigten herfra. Hej og velkommen til sporten. Nu vil jeg gerne fortælle om Neymar. Neymar har lige friet til Andrea, som vi har som gæst i dag. Hej. Hej. Godmorgen. Men det er rigtig dejligt, fordi han er lækker, han er sød, og han er bare dejlig. Han giver mig alt, hvad jeg peger på. Okay. Hvor skal I giftes henne? Enten skal vi giftes i Brasilien, på en fodboldbane, eller i Montenegro, på stranden, eller bare i Barcelona. Okay. Er han sød i virkeligheden ude fra fodboldbanen? Ja, altså vi har været i biografen, og vi har været ude at spise, og han friede til mig. Bare lige pludselig sådan, vi var ude på en restaurant, og så klappede alle. Okay. Har han lært dig at spille fodbold? Ja, jeg har også lavet tunnel på ham, og jeg dribler ham lidt. Okay, er det sjovt at være sammen med ham? Ja, det er helt fantastisk. Det var alt for de gode nyheder i dag, og tak fordi I så med.